Velkommen til optakt til DM. Thomas, så skal der køres DM. Ja. Cykelkross, det er jo et år siden. Det er jo kørt sidst. Det er tæt på, ja. Så nu står vi her igen. Vi er i Odense på Fyn. Hvad sker der for, at Fyn arrangerer et løb? Jamen nu tænker vi, nu skal der være VM på Fyn i februar, så tænker jeg, så skal der også være DM. Altså, så kan vi lige så godt holde det hele på Fyn, så der bliver en stor crossfest. Og vi har valgt SDU, fordi at der er sindssygt mange fede skrænter og fede offcamper, som svarer lidt til det, at det er VM-rytterne, de kommer til at køre på op i Bogense. Og det, de kan forvente sig her på ruten, det er offcamper? Det er trapper, det er løbeskrænter, det er asfalt, brosten, græs, stort set alt, hvad en sindssygt god gråsryt, synes jeg, skal indeholde. Og det bliver hårdt. Hvem er den perfekte rytter til den her rute? Det er den stærkeste. Så nemt er det. Ja, det er selvfølgelig. Fordi den bliver, som jeg sagde før, den bliver sindssygt hård. Men det er den, der er i bedst form, den har den bedste dag. Teknikken har selvfølgelig også noget at sige med de offcamper og de ting, der er. Men det er den, der har benene, der vinder. Hvad skal man vælge at dække herude, hvis vi rammer en klassisk januar? Det plejer at være pissekoldt. Hvis vi rammer en dag som i dag, hvor det småregner lidt, og det har været rigtig vådt i lang tid, jamen, så skal man i hvert fald have noget med kanten over på. Det bliver sådan lidt en opvejning af, for der er som sagt rigtig mange asfaltstykker, hvor den skal rulle godt. Så om det skal være en limus, eller om det skal være en babylimus-agtige ting, det må man næsten gøre op med sig selv. Jeg tror nok, jeg vil køre på babylimus herude, hvis det var. Men godt med kantknopper, for der bliver rigtig mange off-camper. Og ruten minder jo meget om bogen til VM-ruten. Og det er jo bare federe. Ja, og det er jo helt med vilje, så man lige kan få de sidste ting på plads, inden altså, vi havde et andet sted, hvor vi kunne lave VDM, men vi synes, vi har fået et federe event herude. Og et federe rute, så derfor har vi valgt det her. Alene på grund af det gode cykelløb. Ja. Og hvad kan man ellers forvente her af eventet? Hvad sker der af ting udenom? Sker der noget? Vores plan er, at herovre bagved, vi har opløbsdrejen, faktisk lige her, hvor vi står. Herovre bagved kommer rytterne rundt om søjlen og løber op ad trappen herovre bagved. Og i forbindelse med alt det her år, så er jeg meningen, at bliver et ekspo-område med udstillinger, med telte, og jeg har hørt rygte om, at dameudvalget også har lyst til at komme og lave noget specifikt for damer. Ja. Ikke kun gross, men damer i det hele taget, i alle discipliner. Så du skal helst blive en stor fest på området herinde bagved. Så infrastrukturen herude er sindssygt god. Der er 10 minutter fra motorvejen, hvor du kører direkte herud. Og der er 300 parkeringspladser om bagved, hvor alle kan holde, og det er lige ude for omklædning og dopingkontrol og hvad der ellers er. Så vi har det hele på et sted her. Kommer der pomfritter? Det håber vi. Jeg vil ikke afsløre noget. Folk er nødt til at komme ud og se før, om der kommer pomfritter. Ja. Det er man nødt til selv at komme ud og tjekke. Det er en god teaser. Er det ikke det? Jo. Kom til DM i Odense. Den 12. og 13. januar 2019. Ude ved SDU. Der er både børnekross, der er motion. Om lørdag. Og så er der licens. Fra klokken 9 til eliten starter klokken 15. Og det er om søndagen. Så vi ses derude. Der er billig øl. Der er god mad. Godt selskab. Thomas Nyrup. Power. Tilbage til studiet.